Alexander Bach, der ellers inden sæsonen tog til USA og spillede collegebold her, hvor Brenton Butler tager en stepback-træer og bringer 79ers tredje blok. Han holder sig altså en lille fest derinde. Butler splitter det og scorer 2 point. Indtil videre, så spiller han. 3 points forsøg og ikke mindst scoring. Brenton Butler. Det er god idé. Anders Kuhl sætter sig tilbage på banen. Brenton Butler. Det er ikke første gang, man kan søge det heller her i stedet. Han kommer der igen i sidste sæson med Brian Weissen. Vi lige kan være sammen med Jumme. En lille fyr, men der var en fandme fart i døren hos den lille amerikaner. Han var en rigtig hurtig spiller. Det var hurtigt den anden vej. Så er det her Brenton Butler, 2 point fra forsøger at finde folk endnu under turen. De kan nå en afslutning, tiden udløber her. Men den overgår turen inden, det er altså rigtig, rigtig godt det der. Han der viser som god, Brenton Butler, efter han er kommet tilbage på banen. Han har god mulighed, han får den der igen, en slow, den sidste. Brenton Butler over for Rob Delaney. Og den vinder Brenton Butler. Sådan en til Martin Brennan, var det? Så er det Rob Delaney igen for bolden med Storstrømsen her. Og Delaney han bliver pillet. Så er der en lige amerikansk score ind. Og det er sådan en 14 af Brenton Butler. Så er det bare hjemme. Og så er han igen til den store. Hvor Jan Marink Hed. Så er det op. Brenton Butler. Det var der store. Jeg ved, at holder med en mand, derfor bliver de andre nu til at komme over og hjælpe, og det skaber nogle huller i forsvaren. Lille svaghed, Aalborg har i år. Det er scoring, han laver. Ej, det er selvfølgelig, han bliver farvet, men igen, der er tid på uger, og han gør, hvad han går efter. Vi tager over til den store Kovac. Og igen presse af syv. Så lurer. Og så køligt. Køligt trip. Altså samme situation som Hørsholm, de står over for tidligere kampen også. Og som bliver dyrt. Godt afslutning. Ja. Thank you.
85 i Aalborg 3,5. Og så derved på trods af en lang vindertur til Hørsholm, altså med glædes over penge på tavlen for første gang i den her sæson. Det har været en fornøjelse at følge den her første.